kvæde villen vise. Kun en jævn og simpel lille sang. Holmens gamle rønner vil jeg prise, der jeg selv i vuggen lå engang. Hver en plet herude rummer minder om de helte, som på havet bor. Det er skønt, når sommersolen skinner på de røde tage dine bo. Cement, beton, fortrænge. Vi er alle sammen på Dario og Ingels vegne, og jeg ved godt, at I er så taknemmelige, at I er her alle sammen til deres bryllup i dag. Det er fantastisk, at I er her som venner og bekendter og som familie og barnevarende, og det er bare fantastisk, at ja, ja, alle sammen får det, for at ligesom lyder bedst fantastisk. Jeg kan også sige, at Bibelen har en del af sin kærlighed, og det står i at Gud er kærlighed. Og dem, som har meget mere om det, og vist mig billeder, og dengang var så færdig her på Nyborg Skole. Og så måtte jeg prøve at finde ud af, og så det tog mig lidt tid, men jeg kunne regne ud, men I vidste selvfølgelig, fordi der var et eller andet der, og så et ægteskab og kærlighed, der afspejler, hvem du er, kærlighed, og det er bare fantastisk. Og vi snakker om, at kærlighed er bare formidligt, og kærlighed er folk hen til det, som råber folk tættere sammen. Den første gang, så kom de ind i kirken, og så vi kunne bare mærke, så det er så meget ungdom. Så de kom ind med hunden, og bare, ja, vi skal gives. Og så nu har vi faktisk fået hinanden her. Nå, fantastisk. Vi skal snakke om det, så skal jeg komme og lade det på, det er mig, der er. Okay. I ved det. Jeres historie, at I lede efter hende så mange gange i jeres ægteskabssang, og nu er I god og fejl i dag. Okay, nu kommer vi til Tobis, så er I en far. Så er I historien, nu skal I stå og kigge på hinanden. Vil du have Inge, Stefania, Cebola, som hos dig står til din ægte hustru? Ja, tak. Vil du elske og ære hende og leve med hende, både i medgang og modgang? I vellykket Gud, den almægtige, vil tilsige jer. Som en ægte mand bør leve sammen med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer. Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Inga, du kan jeg så godt. Vil du have Kai, Hopper, Larsen, som hos dig står til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham både nogle gange og nogle gange? Ja. Vel lykkede Gud, den almægtige, vil tilsikre jer. Som en ægte hustru bør jeg leve med sin ægte mand, indtil du skal leve jer. Så giv hende min hånd på. Eftersom forholdet har lovet hinanden at leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os,
som er her til stede. Og giver hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer at være ægte folk, både for Gud og mennesker. Nu har vi noget vildspring, som viser. Nu har vi brug for ringerne. Kom. Nå, okay. Ej, kan vi stå lige i en rejse? Hvor er I fantastisk. Nu bliver vi fundet over dem. En mænd til Gud, som skabte manden og kvinder til at leve sammen i ægteskab og velsignet dem. Vi beder dig, velsign den brud og den brudgom. Lad dem altid leve af din nåde og indbrudets kærlighed. Hjælp dem frem for alt til at kunne bære over med hinanden og tilgive hinanden. Må du altid være nær hos dem. Velsigne deres hjem og vise dem kærlighedens vej. Vor Fader, du som er i himlen, fred. Amen. Og så er der en ting til sidst, ikke? Som alle sammen vi kan se, og jeg er helt sikker på. Og det er, you may kiss the bride. Ja? Ja. Jeg skal lige have taget. Jeg er ikke sammen. Jeg skal.